Giv mig lige din hånd, Bente. Jeg har i den sidste tid tænkt meget på... Vil du gifte dig med mig, Bente? Jamen... Ole... Du er ikke forelsket i mig. Det er ikke altid de store, flammende følelser, der bringer os lykke. Du har haft en skuffelse engang. Har du ikke? Det er vel de fleste mennesker før eller senere. Var hun meget smuk? Ja, det var hun. Har du meget forelsket i hende? Ja, det var jeg vel. Jamen... Det er du ikke i mig. Det er ikke så meget det med at være forelsket, der betyder noget. Jeg savner dig, Bente, når jeg ikke er sammen med dig. Du har jo den ulyksalige egenskab, at du gør dig uundværlig. Du skal ikke gifte dig med mig af medlidenhed. Medlidenhed? Ja. Du mener, fordi du halter? Det er der aldrig nogen, der har sagt til mig før. Har jeg såret dig? Nej. Tværtimod. Jeg tror, du har hjulpet mig. Ligesom taget en byrde fra mig. Et kors, der har hvilet på mig i disse år. Vi har alle hver vores lille kors at bære på, Bente. Selvom det ikke altid er synligt. Jeg vil gerne gifte mig med dig. Du sagde gerne. Mener du helt det ord? Ikke helt. Jeg ved ikke, om det er rigtigt, det vi gør. Jamen, det ved jeg.